Når man er færdig med at rense sine tæpper eller møbler, eller hvad man nu har brugt tæpperenseren til at arbejde med, så er der opsamlet en masse snavset væske i beholderen, og den skal naturligvis tømmes. Der er 2 ting, man kan gøre. Den nemme og hurtige løsning, det er, at beholderen har en aftapningsslange. Den sidder her på siden. Den tager man af, fører den direkte ned til kloakken, og når man er tæt på kloakken, så tager man hætten af og tømmer beholderen direkte ned i kloakken. Derefter lukker man den igen, sætter den tilbage. Så er man principielt klar til at starte en gang til, men en gang imellem vil man måske gerne have gjort tanken ren indvendigt. Så åbner man de 2 låse på siden af maskinen, løfter hele toppen af, placerer den ved siden af, og nu kan man med en vandslange, børste eller lignende gøre tanken ren, og så kan man igen benytte slangen til at tømme den, eller man kan vælge at tilte maskinen, og på den måde få det direkte ned i kloakken. Så sætter man toppen på igen, og under den kan man se, der sidder der et filter. Det sidder der for at beskytte motoren. Man sørger for at komme med tilbage. Så lukker man maskinen, og så er man klar til at starte forfra.